Ja. Hvad synes du? Synes jeg lige skal have lov til at gøre det her færdigt. Det ser dejligt ud. Okay. Kan man se noget? Er det ikke lidt tidligt til det stadigvæk? Jeg tænkte på, om vi skulle sige det til dem i aften. Så slipper jeg for at lyve og... Ja. Finde på, hvorfor jeg ikke drikker vin. Skal jeg tisse lige? Jeg har virkelig meget lyst til bare at sige det til dem. Altså, det har jeg virkelig. Jeg kan ikke se, hvorfor vi skulle vente. Er alt okay? Hvad? Ja, alt er fint. Okay. Er du sikker? Ja. Ja, jeg er sikker. Du virker bare lidt mærkelig. Ej, hold nu op. Jeg skal lige styre på den her vin her. Jeg synes måske bare ikke, vi skal sige det til dem. Eller til nogen lige nu. Okay. Det var da vanvittigt, det her. Må jeg spørge, hvorfor? Fordi... Jeg synes bare, vi har det så dejligt. Og du er dejlig, det her det er dejligt. Og det er bare det. Det er bare det, men... Men hvad? Men ikke noget. Men ikke noget. Det kommer til at ændre sig lige så snart, vi siger det højt til folk, ikke? Selvfølgelig kommer det til at ændre sig. Ja. Det er da en god ting. Er det ikke det? Jeg skal bare ikke regne med, at det vil gå så stærkt. Nej, det havde jeg da heller ikke, men det er da fedt. Altså, vi er da heldige, at det går stærkt. Ja. Det synes du... Hvorfor er det lige pludselig... Det er ikke lige pludselig. Okay. Der er Okay. ikke noget lige pludselig her, vel? Hvad mener du med, at det ikke er lige pludselig? Drop det der og fortæl mig, hvad det er. Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Okay, jeg ved det ikke. Hvad ved du ikke? Altså, du kan bare sige det. Bare sig, hvad det er. Kan du ikke bare sige det til mig? Jeg synes bare, det var nemmere, hvis der ikke var noget barn. Okay. Det er fandme sent at sige nu, det er.